dækningsbidrag, og vi har fået oplyst en afsætning, en pris og de variable omkostninger. For at finde omsætningen siger man afsætning gange pris, og så har man omsætning. For at finde de variable omkostninger, så siger man afsætning gange variable enhedsomkostninger, og så har man omkostningerne i alt. Så for at finde dækningsbidraget, så siger man omsætning minus variable omkostninger, og på den måde har man, hvad man har tjent, altså dækningsbidraget. Og hvis man tager den, ja, det højeste det er så 4.000 i det her eksempel, vi har valgt. Og her har vi så formlerne for prisen, som er AX plus B. Så er der formlen for omsætning, som er AX i anden plus B gange X. Så er der formlen for dækningsbidrag, som er AX i anden plus BX minus V gange X. Og for at finde den optimale pris på matematisk vis, så skal man finde TPY, som er delta X og delta Y, og TPX, som er minus B minus B, divideret med 2 gange A. Og man kan også finde den ved at tegne en graf, og der vil jeg finde, hvor toppunktet er. På den måde kan man også tjekke, om man har fundet de rigtige punkter.